Det er spændende at være en del af verdens mest bæredygtige virksomhed, og hvad kan man sige, jeg er en lille smule stolt af det. Men det er så også, fordi det er min hobby at prøve at gøre en gammel 70'er villa selvforsynende med energi. Selvfølgelig ligesom alle andre, sorterer med skrald, samler med regnvand og producerer selv med strøm på taget og kører en lille elbil. Så det er derfor, jeg er her. Det er fordi, jeg går op i det og godt kan lide det. Så er det perfekt at arbejde for Schneider Electric. Jo, der skrues op i måden, vi gør tingene på og tænker på. Men det er også i gang. Og da jeg var dreng, der var heldig sådan nogle med kapper på. Men på Cartoon Network i morges, der hed det klimahelte. Helt seriøst klimahelte. Og der sad det er børn 6-9 år, der ser det her. Og dem, de sad og snakkede om solceller og vindmøller, og man skruede op og så videre. Jeg synes, det er perfekt, så det går den rigtige vej. En smule langsomt, men det går den rigtige vej. Det er bæredygtighed, ja, tænker jeg, når vi alle sammen gør det noget, ikke? Her på Schneider, det vil være det nemmeste, det er at få adgang til en vindmølle og sætte op. Fordi det giver så meget mening, for vi bor i Danmark, det er flat, der er vind, og det kører døgnet rundt. Så jeg vil sætte en stor Schneider-vindmølle op med selvfølgelig firmalogo på og grøn og lækker. Jeg er ikke sikker på, at jeg får lov, eller det ved jeg ikke gør, for jeg må ikke engang derhjemme, bare en lille en. Men her, hvis jeg fik lov og havde pengene, så stod den der.